gerne lige have lidt mere med, Så hvis I løber efter drageslæden der og ud mod bakkerne nu, så tror vi på, at det kan begynde at regne med karameller. Selvom det ikke er umiddelbart er vind nok. Nu ligger du der. Så kommer der karameller ud her. det er ikke klart, bare det er en jo, men det er bare fedt, og fingre faldskærm. Det er nemlig rigtigt, hvis vinden er der.